så er Esther Fjollerøv ude. Hun har røverøv lige nu. Jeg har trænet hende indenfor lidt med dummy, og det gik rigtig godt. Der sker meget lige i øjeblikket. Nu er hun ligesom fri. Og det, der kan gå galt for rigtig mange, det er, hvis man prøver at kalde sin hund ind lige nu, når hun sådan har røverøv og er i den her verden, så kan det godt være, det mislykkes. Især når den ikke er så gammel og i indlæring. Så der skal man ligesom vente på, at man får succes med at kalde hunden ind. Fordi hun lever lige i det, som hun gør der, at hun er helt fjantet. Og synes simpelthen, at det her sne her, det er simpelthen bare noget af det fedeste at lege i. Og ikke, som I kan se, så er hun jo bare hurtig. Og det er jo rigtig godt. Det er jo det, hun skal være. Sådan der. Skal jeg lige prøve at se, om vi kan kalde hende ind nu. Sidder fast. Så. Yeah. Kom. Ja, det var godt. Hvor er du god. Sådan der. Hun må ikke tage den så hurtigt, den der godbid. Vi skal lige tage stille hun. Ja. De kan godt blive lidt mere her i det her vejr. Ja. Og se, så står jeg på snoren, fordi hun skal ikke bare gå. Hun skal lige være, ikke? Det er en fjollerøv. Ja, det er du. Ja. Sådan der. Sådan der. Fri. Sådan der. Ja, ja. Ikke så hurtigt, du. Ryggen. Og det er, når de er så fjantet, så er det måske nogle gange bedre bare at stå stille og være i det og lade dem løbe rundt, i stedet for at du bare går fremad, fordi så vil hun komme ud i tryk hele tiden. Så hvis nu jeg bare bliver stående og bliver i det, så vil hun kigge på mig og sige, hvad er det, Bettina? Skal jeg ind, eller hvad skal jeg? Nej, du kan være fjollet her, lige rundt om her, fordi så er jeg mere styr på dig. Det er svært. De hænger jo fast i alt lige i øjeblikket. Ja, det er godt, Esther. Hvad så, pigen? Nå, nu skal hun skide. Det skal også til. Sådan der. Det var godt. Det var godt, Esther. Der lod jeg hende ikke blive. Jeg lod hende bare komme ind og få en godbid og så ud igen. Fordi at hun har jo lige siddet. Så det kan man godt gøre med hende. Jeg skal bare give en signal til, at hun skal blive. Så bliver hun. Det gjorde jeg jo ikke nu. Jeg gav hende bare godbiden. Og man skal også passe på, når man går i for meget træningsmode, og man bliver ved med at kalde dem ind og bliver ved med at gøre noget. Så kører de altså også død i det. Så de skal også have lov til at bare være, at når man så endelig er sammen, så er det kvalitetstid, og så hygger man sammen. Så er det ikke bare hele tiden træning, men det er også det at bare være. Fordi så begynder de at synes, at træningen også er sjov. Hvis du hele tiden stiller krav, og hele tiden er efter dem, så er det jo ikke sjovt. Det skal det jo være, for hun bliver en god jagthund. Det skal være rigtig, rigtig rart. Og det gode er, at lige nu, der skyder de faktisk ud et eller andet sted meget. Og det er hun er slet ikke berørt af det. Men hun skulle vist heller ikke være bange for det. Jeg giver hende en godbid en gang imellem, bare for at være, ikke? Sådan der. Ej, det kan jeg godt sige. Jeg ved ikke, der er meget sne her i Faxe. Men jeg ved, når man kommer til Hårlev, så er der ikke så meget. Så, og nu, når jeg filmer her, så er det ligesom op, der er helt mørkt. Men det er altså simpelthen så dejligt vejr. Det er jo helt lyst derude. Så ja, det er godt, Esther. Ej, altså. Jeg synes jo, det er så sjovt. Det er jo vildt med de små hurtige der. Jeg synes jo, det er sjovt at se.
Der er nogen, der kan blive helt stresset af det, men det gør jeg altså ikke. Fordi jeg ser, at man kan bruge det her til noget. Det her, den her iver og den her, hun har, det kan man jo bruge i jagten. Og hun vil arbejde, og hun vil en hel masse, og hun er hurtig. Bare man har en stopknap, så er det godt. Nå, men nu fryser jeg lidt om fingrene. Så nu stopper jeg herfra.